Vi er nået til Blokhus Training Camp 2025. Klokken den er 8, og vi skal ud og løbe lidt. Men starter lige dagen ud med noget IRS. Det er et all-in-one supplement, som jeg har taget i cirka 6 måneder. Indeholder alle de essentielle vitaminer og mineraler. Også lige noget probiotika, noget fiber og lidt forskellige. Virkelig mange gode superfoods, som virkelig har været godt til mine energiniveauer og hjælper på godhed og andre ting. Super simpelt, bare lige et scoop, så ned i ens IRS flaske her. Bare lige ryste lidt, og så er det egentlig klar. Skål! Skål for Training Camp 2025. Good shit. Hey, vi er på dag 2 af Blokhus Training Camp. Klokken den er 8 nu her, og inden at vi skal ud og lave vores beach run herude på stranden og løbe rundt i klitterne, sådan lidt off trail, så tænker jeg lige, at jeg vil gå igennem det, jeg har med. Så først så har vi sådan det herovre fra mærket 444, som først er sådan lidt mere kraftigere fleecetrøje, så rigtig god til, når det er koldt, med hætte over lommer, super nice. Så har jeg sådan meget let sleeveless trøje og nogle løbesokker, som har været rigtig gode. Min primære løbeshorts, og så bare en kasket, hvis jeg får brug for det. Og så også en running bag fra 444. Så har jeg fra et andet mærke, der hedder 97, super fedt. En long sleeve her i hvid, super nice og lidt lettere i det. Også nogle løbesokker fra 97. Og en løbejakke, som jeg har været rigtig glad for til når det regner eller blæser virkelig meget. Så har jeg sådan lidt mere recovery baseret mit red light panel, som jeg nu bruger morgen og aften. Mit IRS pulver i en jar og nogle elektrolytter. Så behøver jeg ikke at tage en masse forskellige piller, men jeg har ligesom all the essentials. Mikronæringsstoffer bare et sted med IRS. Så har jeg min primære løbesko lige nu, det er min Hoka Clifton 10. Så har jeg også bare lige nogle recovery slides fra Hoka. Så lidt mere sleep baseret, og så har jeg så min sovemaske og noget mundtape, for ligesom at garantere, at jeg får top quality sleep. Og til at måle det søvn, så har jeg så mit Whoop og mit Garmin Vivo Active 6. Men det var basically det, og nu er det tid til at lave vores beach run.